Altså, som jeg er hjemme hos en af mine venner, og jeg ved ikke, hvor god kvalien ja, hold kæft, Saki. Og vi er ude og gå tur med hans hund. Vil jeg lige se ham? Det får jeg lov til. Han bor i det her hus, og jeg siger sgu ikke, hvor det her er. Det får jeg ikke at vide. Men Jakob, en af mine andre venner, han bor også tæt på her, og vi går bare. Hvad? Vi skal op og udspænde ham. Ja. Som med Saki. Så, Så nu kan I lige se, hvordan han går, ham her. ja. Jeg tror lige, jeg vil gå ind i ham. Fordi at, jeg kan jo næsten kun se på iPad'en, så jeg tror lige, jeg vil gå ind i ham. Hej Saki. Undskyld, der lige kom noget sort skærm på, men det er fordi, at mit kort til min iPad, det er dårligt på en måde. Selvom det ikke er dårligt til at stå op, fordi man kan bare stille den sådan her. Det er kun Bastian, der kan se det her. Så det er lidt dumt. Nå. Men det gør jeg også. Nej, jeg filmer her. Men hvad? Det er bare noget, der sker, okay. Men ja, hvor mange år er Saki? Han er næsten et halvt år. Et halvt år? Nej, faktisk mindre. Mindre? Ja. Nice. Og hvor lang tid siden er det, I har fået ham? En dag efter Kristus. nej, Juleferien? Ja. Nå. Okay. Jamen, jeg ved ikke, om han er ude i sin have mere. Det var han i hvert fald hængt tæt på i det der træ der. Nå, I kan lige få et overblik i Jakobs have, hvis der I kan se på grund af det her lortehegn. Vi kan i hvert fald. Men ja, jeg tror bare, jeg vil rulle af for den her video. Så hej, mit navn er Christoffer, og pøj.